Hej og velkommen til. I den her video vil jeg gennemgå, hvordan man kan bruge den her Real rugemaskine. Det her er en Real 49, og den findes i både en 12'er og en 24 og en 49. Jeg har ikke prøvet at ruge ud i den før, så det har jeg simpelthen tænkt mig, at vi skal prøve at gøre sammen. Og den ser altså sådan her ud. Og vi fjerner lige brugsanvisningen først. Så det er låget, og så ser vi lige lidt nærmere på, hvad der er indeni. Herinde der sidder blæseren. Så har vi æggevenderne. Det er altså nogle bakker, der kan vippe frem og tilbage. De kan tages ud. Prøver vi lige. Hernede under, der har vi så den plade, man lægger i, når kyllingerne skal til at klikke og lægger æggene herude på. Den skal vi lige have ud. Og sådan ser den så ud nede i. Jeg har haft brugt den før, men jeg har ikke prøvet at klikke kyllinger i den fuldstændigt. Så det har kun været brug som til kun at klikke kyllingerne i, kan man sige. Jeg har ikke brugt den til at udrobe dem fuldstændigt. Så det er jeg rigtig spændt på, hvordan det kommer til at gå. Og jeg har tænkt mig at prøve at udklikke nogle silkekyllinger i den. Selvfølgelig. Den version, jeg har, det er en fuldautomatisk rugemaskine. Fordi den har den her vendemotor. Det som jeg synes, der er ekstremt smart ved den her model, det er, at den har de her vandbeholdere her, hvor man fylder vand i, at deres påfyldning, den sidder herude. Så den sidder faktisk herude på siderne. Man kan se, den sidder her, der er nogle små skåle her på hver side, som man fylder vand i. Og det vandspejl, der så kommer frem her, når man fylder vandet i, det er samme højde, som det er herinde. Som I måske ved, så handler det om, hvor stort vandspejlet er, og ikke noget om dybden, når det handler om luftfugtigheden. Det er vigtigt, at den her maskine den står på et fladt underlag, så jeg har stillet den på en plade. Der må ikke være noget som helst dug eller noget andet, et håndklæde, tæppe, noget, der kan forstyrre de ventilationshuller, der skulle være rundt omkring, så den kan komme til at ventilere ordentligt, når den skal holde på varmen. Nu samler jeg den lige sådan, som den skal være til de tests, jeg skal lave. De her æggeholdere skal i, og der skal de her, der er sådan nogle, ligesom nogle små holder her, som skal ned. Sådan små fatninger-agtigt, kan man kalde dem. Jeg sidder her, og de skal ned og ligge i de her små huller, der er her på siderne. Jeg starter med at lægge dem i bagerst. Faktisk inden jeg lægger dem i, det kan godt være lidt besværligt. Inden jeg lægger dem i, så vil jeg lige vise heromme på bagsiden, der er der sådan nogle hakker. Og de her hakker her, sidder her på alle sammen. Og det vigtige er, at de skal ned over den her. Der sidder sådan en lille metal en her, som hører til vendemotoren. Og i de modeller med vendemotor, der er det rigtig vigtigt, at de kommer ordentligt på plads ned over dem, det her hak. For ellers så vender den ikke æggene, som den skal. Så jeg starter med at sætte den ned herover, sådan så den ligger. Som sagt, det kan godt være lidt bøvlet. Sådan der, så ligger den herover nu. Og så ligger den herover, så tror man måske, den ligger rigtigt. Men det gør den faktisk ikke. Den kan vippe, så den her sidder ikke ordentligt ned over den her metalling. Og der skal man altså nogle gange være en lille smule hård i starten lige at få den ned over. Jeg kan mærke, at den er blevet lidt nemmere, efter jeg har gjort det nogle gange. Men selvfølgelig pas på dem. Så nu styrer vendemotoren, hvordan de her æggeholdere de vender. Og æggeholderne, der kan der være små æg i, der er til 4 hver gang. Eller der kan være et almindeligt æg eller nogle større æg. Og det kan der selvfølgelig være i det hele. Vendemotoren, den vender de her æggeholdere
en hel omgang, og det er en hel omgang, det betyder, at den vugger dem fra den ene side til den anden side og tilbage igen på en time. Og der står i manualen, at hvis den brummer, så virker den. Men det synes jeg ikke, jeg vil løbe an på. Jeg vil gerne være sikker på, at det virker, som det skal, og de vender dem æggene, som de skal. Derfor så har jeg inden den her video lavet en test, hvor jeg har sat den i, som jeg har gjort nu, og lukket, ikke lukket for låget, for det har jeg ikke sat til, men så har jeg sat vendemotoren til, og så har jeg taget et billede af det sådan, hvor det stod i lige position, og så har jeg sat min timer til 20 minutter, og så er jeg gået. Og når jeg så er gået de 20 minutter, så kommer jeg tilbage igen, og så, fordi det er 20 minutter, så kunne jeg regne ud, at så ville den nok være skrå, og så kunne jeg se, at den var skrå. Og jeg har nogle billeder, som jeg putter på til jer, som I lige kan se. På den måde så sikrede jeg mig, at den rent faktisk virker. Men jeg er ikke færdig med at teste den, fordi selvom at det her er en rigtig god rummaskine, er jeg ret sikker på, at det er et godt mærke osv., så kan man ikke forvente, at de digitale tal, den nu måler sig frem til, at de rent faktisk nu også er helt rigtige. Derfor så er det rigtig vigtigt, at man har et tjektermometer, som man kan lægge i, og så lige tjekke, at de rent faktisk er enige i den temperatur, som der er. I hvert fald nogenlunde enige. Så jeg har sådan et tjektermometer, jeg finder her, som ser sådan her ud. Og det ved jeg fungerer rigtig fint. Og det har sådan en føler herude, som man lægger inde i maskinen, nogenlunde midt i det hele. Og så kan man have den udenfor, og så kan man se, hvordan og hvorledes temperaturen den er. I den her test har jeg ikke tænkt mig at tænde for æggevenderen, fordi det har jeg jo testet. Så der handler det for mig kun om, hvordan temperaturen er. Og så tager jeg også mit hygrometer, som jeg har i forvejen. Og det ligger jeg her også. Det kan jeg jo ikke bruge, når jeg har de her æggevendere. Så kan jeg ikke komme til det, fordi de ligger og vipper frem og tilbage. Men jeg kan i hvert fald få en idé om, hvordan fugtigheden inde i maskinen er nu. Og jeg kan også bruge den senere, når jeg har min kyllingplade på, hvor jeg har æggene i. Der kan jeg også se, hvad der er hvad. Men der er altså mange, der ruer uden overhovedet at fokusere på hygrometer-tingen, altså i forhold til fugtighed. Men nu vil jeg sætte låget på, og så vil jeg starte den. Der er sådan et hak hele vejen rundt i låget, som man lige skal sikre sig sidder rigtigt. Så jeg kører den lige lidt frem og tilbage her til hver vej, så jeg er lige sikker på, at den også sidder, som den skal. Og så sidder min tjektermometer. Den er så her. Så nu vil jeg sætte den til. Og nu kører den så. Og så står der i vejledningen, at man lige skal lade den køre tom, altså uden æg i 2-3 timer, for at man lige sikrer sig, at den kører, som den skal. Og lige nu er den i gang med at køre op i temperaturen herude. Den kører op til den temperatur, den er indstillet til. Og så må vi se, hvordan det passer overens med tjektermometeret her. Så jeg tager lige kameraet, og så prøver jeg at lige vise jer, hvordan den ser ud her forfra, hvor jeg ser det. Så her der kan I så se, hvordan temperaturen den stiger. Og hvordan rummaskinen ser ud i det hele taget. Og inde bagved, jeg ved ikke om I kan se, men herinde bagved, der ligger mit hygrometer. Og der skulle fugtigheden også gerne falde i procenter. Efterhånden som at temperaturen stiger, og den får pustet luften rundt, som den skal. Jeg skal lige huske at sige, at I har også mulighed for at gå ind på silkehaven.dk
hvor I kan finde masser af vejledninger, men blandt andet en vejledning i, hvordan I kan bruge rugemaskiner. Alle de ting, I sådan skal huske på, og hvad der er godt og skidt, og hvorfor og sådan noget. Og så er der også en tidslinje, som I kan følge, hvor I simpelthen kan se sådan skridt for skridt, hvornår I skal gøre hvad. Og den kan man meget godt bruge til, når man ikke er så god til at ruge ud, eller det er første gang, man har prøvet det. Og så kan man simpelthen gå ind og følge den undervejs i processen. Så jeg vil foreslå jer at gå ind og kigge på silkehaven.dk. Men nu vil jeg lade den her stå lidt, og så vender vi tilbage lige så snart, at den er nået op i noget mere rigtig temperatur. Så kigger vi på tjektermometeret og luftfugtigheden og alt det her. En anden ting, som der også står i vejledningen, det er, at det er rigtig smart. Faktisk står der, at det skal helst være tilfældet, at man stiller den indenfor i almindelig hus i forhold til temperaturerne, der helst ikke skal være for lave eller for høje. Og luftfugtigheden skal også være nogenlunde okay. Og jeg har heroppe på væggen, der har jeg min, den står også i hus. Og der har jeg et termometer hængende. Og lige nu, der er den lige omkring 20 grader. Og jeg har også et hygrometer. Og igen, det er ikke fordi normalt det er noget, der er så vigtigt, men jeg har det bare sådan, så jeg kan tjekke. Det er sådan nok en ting, man gør, når man ikke er så vant til det hele, så vil man gerne være lidt mere sikker på, hvordan det hele fungerer. Så, men vi ses lige om lidt. Så er rugemaskinen kommet op på 37,7 og har nok været det i en lidt tid. Der er gået cirka en halv times tid nu. Så nu tænker jeg, at vi lige skal kigge en gang på, hvad tjektermometeret siger. Så er det utrolig meget enig med den termometer, der er i maskinen. Og det er jo rigtig dejligt, så det kan ikke være meget bedre. Så fordi der er en lille smule forskel i kommatallet, er ikke noget, der på nogen måde gør noget som helst forskel. Men skulle vi nu have stillet på temperaturen, så er det eneste, der sådan set er på den her rugemaskine, det er sådan set de her to taster. Der er et minus, og der er et plus. Den står heroppe og blinker, og det er simpelthen fordi det er termostaten, hvornår den tænder og slukker, og det er fordi den har den temperatur, den skal have. Lige så snart den varmer op, så lyser den fast. Og som sagt, når den ligger her, så ligger den og svæver op og ned hele tiden, fordi den skal opretholde den temperatur. Men skulle vi nu have stillet på den, jamen, så er det bare at trykke på enten plus eller minus. For eksempel her minus, nu skriver den P, det vil sige, at det er det, vi gerne vil have, den skal være. Hvis nu vi gerne vil have den til at være 5, altså 37,5 i stedet for, så lader vi den bare være der. Se, nu gik den over på at vise det, den er. 37,7. Se, nu holdt den op med at prøve på at varme den op. Så nu skulle den gerne falde stille og roligt. Det er meget tæt på, så derfor sådan, ja, lige præcis. Så hurtigt er den altså til at gøre noget. Og det er jo så ikke det, jeg er interesseret i. I kan også se i øvrigt på tjektermometeret, at den er altså også, skal jeg holde være skygge, den er også faldet. Så de er helt enige. Og det her med tjektermometeret, er det nødvendigt? Nej. Altså i virkeligheden er der nok mange, der ikke har tjektermometer. Og det er også okay, så kan man jo prøve. Og prøve lykken, kan man sige, og se om det så virker. Men altså, jeg har gjort det med en anden rugemaskine, som jeg ikke kendte overhovedet, hvor jeg ikke havde tjektermometer, og der gik det altså rigtig, rigtig skidt. Og der fik jeg stort set ikke nogen kyllinger, og de kyllinger, jeg fik, de var simpelthen rigtig dårlige, og havde spagatben og alt muligt andet. Så den her rugemaskine, den fungerer rigtig fint, tydeligvis. Men da jeg tidligere
kun skulle klække kyllinger, jamen der var den ikke helt så præcis. Når jeg skulle ligge omkring de 37,2, jamen der var jeg nødt til at skrue ned på 37,0, for at den efter tjektermometerets mening lå på 37,5 cirka. Så der var altså en større forskel. Så det svinger åbenbart lidt an på, hvad der er i den. Nu ligger de her ægge, holder også herinde, og det har garanteret noget at sige, siden at den er så meget mere præcis nu. Så det er rigtig fint. Og selvom at den lige nu for eksempel, der viser den 37,3 på tjektermometeret og 37,5 her, der begynder den sådan at vakle lidt mere fra hinanden, men det er jo ikke noget, der gør det helt store, så længe vi ikke er oppe i flere grader. Nu skruer jeg lige op til 37,7 igen, og så er det jo det, den er lavet til, at den skal ligge der omkring, og det er også rigtig fint, at den kan det. Men den må ikke overstige, jeg tror det er 38 grader, og den må ikke komme under 37. Så det er det lag, det er vigtigt, at den ligesom, ja. Nu er den steget til 37,7 på displayet, men på tjektermometeret er den ikke helt så højt op endnu. Den stiger op til 6 nu. Ja, se. Så det er fint. Det er ikke noget, vi behøver at spekulere over. Og når nu den har fået lov at stå de her 2-3 timer, så bliver den også meget mere stabil, og så har den den rigtige temperatur, som den skal have. Inden da, der skal vi have noget vand i, som der står på vejledningen, der står der, at det ene kar, altså ligegyldigt hvad for net, men et af de her kar skal fyldes godt op med vand, og så skal det stå i de her 2-3 timer bagefter. Nu kigger vi lige på luftfugtigheden, hvad den siger herinde. Jeg ved ikke, om man kan se det, som sagt, det kan godt være lidt svært. Men den er i hvert fald faldet rigtig meget, og jeg kan se, at den ligger omkring 25%. Og det er jo også for lidt, kan man sige. Der skal den også noget højere op, men efter som sagt vejledningen, så står der, at det ene kar skal fyldes op med vand. Der står ikke noget om, hvor mange procenter den skal ligge på. Der står kun, hvad skal man sige, hvor meget der skal være i rummet, og temperaturen i rummet, hvor vigtig den er. Og jeg kan ikke huske, hvad det var, der skulle stå i rummet, men, eller hvad der skulle være i rummet, men jeg ved, at den jeg ved i hvert fald, at den passer. Min rum siger lige nu omkring 65, og det skulle være finere. Så det er det, der styrer det, kan man sige. Så nu skal vi have fyldt noget vand på, så jeg stiller lige kameraet. Sådan. Jeg slukker mit tjektermometer, og så lukker vi op. Lige hurtigt og tager bare lige lidt. Yes, sådan. Tjektermometer ud. Og væk med det. Jeg har forberedt, at jeg har noget vand stående herude, sådan så det er klar. Og det er rigtig vigtigt, at vandet det er sådan nogenlunde temperatur med dig. Altså sådan, det skal være rimelig tempereret, sådan nogenlunde lunken. Fordi hvis du putter meget koldt vand ned, specielt lige nu er det lidt lige meget, men når du har kyllinger hernede, så er det ikke lige meget, fordi det er rigtig godt, at det har samme temperatur som nogenlunde i hvert fald, som temperaturen inde i maskinen, fordi så vil der ikke være for store svingninger inde i maskinen. Så som sagt, lige nu er det lidt ligegyldigt, men nu prøver vi at fylde noget på herudefra. Og det foregår jo bare herude i den her lille åbning. Og man hælder stille og roligt. Og nu prøver jeg lige at tage jer med ned og kigge. Jeg skal lige have, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Og åbningen den er hernede. Og så
eller er jeg simpelthen stille og roligt vand ned her. Man skal gøre det stille og roligt, fordi ellers så risikerer man det sjaske ud over det hele inde i rummaskinen. Og det er man ikke interesseret i, det giver en for høj luftfugtighed hurtigt, og så er den væk igen. Se, nu er der vandspejl her. Så det er den højde, det har inde i maskinen nu, og det kan man så gøre udefra, og det er rigtig, rigtig smart. Hvis vi lige skal, nu er det jo lige meget, der er ikke nogen æg i, men normalvis må man ikke gøre det her, hvis man kan undgå det. Men herinde, der kan I så se, hvordan vandspejlet, hvordan vandspejlet ligger hernede under i den her sidste del her. Inde i den her felt, der er herovre. Der er simpelthen, hvor vi skal lige til, så vi kan se, der er simpelthen vand dernede, som passer overens med højden herude. Og nu kan I også se på måleren, at den er faldet en del, efter jeg lige lukkede den op. Så, men nu skal den så stå sådan her. De næste 2-3 timer står der, før at den er klar til, at vi kan putte æg i. Og i mellemtiden, der skal jeg så have forberedt min æg som minimum. Så der er lige nogle ting, der skal forberedes imens. Så det ser vi selvfølgelig også lige på. Så vi ses lige om lidt. Nu er der så gået 3 timer, og den står fint på 37,7. Og nu skal vi lige se, hvad der står på, ikke termometeret, men på hygrometeret inde i selve maskinen. Så om vi på nogen som helst måde kan komme til at se det ordentligt. Den er i hvert fald steget, det kan jeg se. Den stod på 25 før. Og nu har vi haft vand stående i det ene kar i de her 3 timer. Lidt mere end da. Og sådan som jeg kan se det her for os, så er den lige omkring de 40% nu. Og det så må man så formode, at det er omkring, at de gerne vil have, at den skal være. Ja. Så det var bare lige det, jeg ville vise dig et øjeblik. Nu er det så blevet tid til, at vi skal lægge æggene i maskinen. Men først så skal vi selvfølgelig lige sikre os, at de er helt som de skal være. Vi tager lige nogle æg op. Her der har jeg nogle af de æg, som jeg skal have i, og det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at man lige sørger for, at det er nogle ordentlige æg, man putter i rugemaskinen, og der ikke er alt for meget jord, og der må ikke være for meget afføring på, og sådan nogle ting. Og i manualen, der står der faktisk meget, meget, sådan, meget strengt-agtigt, hvad for nogle æg, man nøjagtigt ikke må bruge, og hvad for nogle, der er okay, men ikke så godt, og så hvad for nogle, der er rigtig gode. Og hvis man følger de anvisninger, jamen så er det klart, at så bliver det jo helt perfekt. I hvert fald så perfekt, som det nu overhovedet kan lade sig gøre at blive. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan den viser det i vejledningen. Der er sådan en oversigt her over, som jeg sagde, hvor mange forskellige ting og sager det ikke må være, hvordan de skal være osv. Så det kan I se i vejledningen for den her rugemaskine. Men det er ikke alle rugemaskiner, der har sådan en med. Så hvad skal man sige, egnet til udrugning, jamen det er jo bare rigtig gode, almindelige kvalitetsæg, der er rene og flotte og pæne og ser ud, som de skal. Ikke for store, ikke for små og ikke ro i overkanten og alt det der. Æg, som man godt kan tage med, det er altså dem, der er lidt ru, og dem, der er lidt små, og hvis de er lettere snavsede eller aflange. Men hvis der er huller i, eller der er meget afføring på, eller de har en tynd skal, eller der er revner eller blod på, eller alle sådan nogle ting, jamen, så må man ikke bruge dem.
Og hvad gør man så, hvis man har nogle æg, som for eksempel er en lille smule snavset, ligesom det her? Jamen altså, man kan godt være totalt perfektionistisk og så gå helt i dybden med at sige, men det vil jeg så ikke bruge, men man kan også godt gøre dem rene. Som vidt muligt. Man må bare aldrig nogensinde vaske dem. Man kan tage en almindelig skuresvamp, og så skal den være tør, og så kan du bruge den til lige at prøve at rense noget af det af med. Man kan også få sådan nogle her pusseklodser, som jeg i øvrigt også har på min hjemmeside. Dem kan man, kan man købe, og de er ret billige, og så kan man bruge dem til at få noget af det her snavs af med. Som I kan se, så blev den i hvert fald en hel del pænere der. Men altså, I bestemmer selv, hvor vigtigt det er for jer. Det, der er i det, det er bare, at man skal ikke putte noget ind, hvor der er decideret jord eller afføring på. Fordi det kan udvikle sig i de der temperaturer, som det kommer ind i. Og når de gør det, så skaber det nogle bakterieflora, som faktisk kan sprede sig til alle æggene og fostrene, og dermed faktisk dræbe dine fostre, inden de bliver til kyllinger. Så det er vigtigt, at der ikke er alt for meget på. Men jeg har sådan lidt alt med måde, ikke? Så prøv dig frem, men nu ved du i hvert fald lidt om det. Inden vi begynder at lukke op ned til og begynder at putte æg i og sådan noget, så er det vigtigt, at vi lige har de ting klar, som vi skal bruge. Og igen, vi skal tjekke vandet. Lige fyld efter, så vi ved, at det behøver ikke have noget at gøre med, at vi åbner den, for det kan vi gøre udefra. Og så skal vi have noget papir og en blyant klar, så vi kan notere. Så vi kan notere, hvordan tidsmæssigt og hver dag og sådan noget, vi har gjort det her med at sætte maskinen i gang. Og det er rigtig vigtigt, at man lige noterer det, så man ved, hvornår den er startet. Så jeg har for eksempel, min notesbog her, som jeg bruger at skrive ind i, hvordan og hvorledes. Jeg skal kigge på temperaturen i rummet og i luftfugtigheden, og luftfugtigheden i rummaskinen og temperaturen i rummaskinen har jeg allerede noteret. Så lige om lidt, så skal jeg hernede under, så skal jeg notere, hvordan det ser ud med dato og så videre, hvornår jeg har startet op og sådan nogle ting. Det behøver ikke at være sådan en fin bog, det kan bare være et stykke papir. I skal bare kunne huske, hvor I har det henne, sådan så I kan bruge det til at følge med i processen. Og igen, I kan se det inde på Silkehaven. Vejledning til rummaskine, vejledning. Der kan I simpelthen se tidslinjen og se, hvordan hvilken rækkefølge I skal gøre tingene. Der kan I også følge med i det her med dag 0, som det er, når man starter op. Så ja, det er en god idé at gå ind og kigge på det. En anden ting, vi skal bruge, som I skal bruge, når I kigger på rugeæg, når I rører ved dem og sådan noget, det gjorde jeg ikke lige før, men det er faktisk bedst, at I har et par handsker. Jeg bruger sådan nogle gamle, helt almindelige stofhandsker, som jeg bruger til at tage på, når jeg skal røre ved rugeæggene. Jeg gør det også, når jeg lyser og sådan noget. Fordi når man rører med sine fingre, så risikerer man, det gør man altid, at sætte noget af. Man har sådan et fedtlag på sine fingre altid, og det sved og fedt, man har på fingrene, det sætter man af på æggene. Og hvis man rører rigtig meget ved æggene, jamen, så kan du faktisk risikere at blokere fuldstændig for luft, så de ikke kan trække vejret ordentligt i æggene. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at man faktisk husker handskerne. Så vand og handsker, blyant, papir. Ja. Det tænker jeg er nogenlunde det. Og hvis I gerne vil vide noget mere om rugeæg og sådan noget, så laver jeg også en video omkring det, som jeg kan lægge op i kortet heroppe og ned i beskrivelsen bagefter. Den er meget mere dybdegående omkring rugeæg og hvordan man gør, og hvordan man får de bedste resultater og sådan nogle ting. Hvad man ikke skal gøre og sådan noget. Så det bliver rigtig godt. Men nu tænker jeg, at vi skal have sat den her ned, æggetingen ned, og så skal vi have lukket op for maskinen.
Inden jeg lukker op, så tager jeg lige en måling af luftfugtigheden derinde. Det gør vi lige sammen. Og den ser ud til at ligge fint på lige lidt over 40. 42 eller sådan noget procent. Så det noterer jeg. Go. Luftfugtighed i rummaskine 42%. Sådan. Og så kan jeg tage låget af min maskine. Jeg lader den være tændt, men det kan man jo selv vælge, om man vil lade den slukke eller hvad man vil. I sammenhæng med videoen, så tror jeg lige, at jeg slukker den, sådan så vi ikke har alt larm her. Sådan. Ja, super fint. Og så fjerner vi lige glykometeret, som vi ikke kan have dernede nu. Og så tager jeg lige nogle handsker på. Sådan. Så har jeg fået handsker på, som endda passer til æggeholderne. Og så kan man simpelthen gå i gang med at fylde æg ned. Og det skal stå med spidsen nedad. Når jeg laver rugeæg her, så skriver jeg på dem. Man kan skrive, jeg skriver dato på den ene side. Men det er meget godt at have noget, så man ved, hvornår de er fra. Så jeg skriver dato på den ene side, og så fordi jeg har så mange forskellige farver, jeg skal holde styr på, så skriver jeg på den anden side en eller anden form for kode. Så man kan se, hvad det er for nogle dyr, de kommer fra. Det her, det er fra de røde. Men de skal altså ned med spidsen nedad i midten her. Og man skal lige passe lidt på, fordi... Se hov, der var et her, der havde noget på. Det skal jeg lige have renset. Man skal passe lidt på, for når man har handsker på, så kan det godt være lidt glatte. Og man må ikke støde dem, og man må ikke tabe dem, sjovt nok, eller noget. Så de risikerer at gå i stykker, så man skal jo virkelig være forsigtig med dem. Ja, men det er det. Jeg tænker lige, jeg tager lige billedet. En god ting, jeg bruger tit mit kamera til at dokumentere, hvad jeg laver. Fordi så det er ikke altid, man lige kan huske, hvad man har gjort og hvorfor og sådan noget. Men så har du både tid og dato og alt det der. Og så kan du se, hvad du har lavet. Så det bruger jeg rigtig meget. Vi lukker. Vi skal lige, inden vi lukker forresten, skal vi lige sikre os helt, at den nu også er nede over den her dreje ting. Og det ser rigtig fint ud. Så vi kan godt lukke. Kører den lige frem og tilbage, så jeg sikrer mig, at den er kommet på plads. Sådan. Og så er det bare at tænde for varmen. Først. Og tænde for vendemotoren. Så er der tændt for begge to. Og den er i gang med at varme op til denne skærm. Husk at holde øje med den indimellem, at der ikke er noget, der ikke er, som det skal være. Og se, at du kan fx stille din timer nu til 20 minutter og se om 20 minutter, om den vender. Fordi så er du helt sikker på, at den rent faktisk
er, som den skal være. Men ellers så skulle den gerne varme op og gøre, som den nu skal. Og jeg skal huske, at jeg lige skal notere tiden i min bog. Tiden skriver jeg så herude. Det kræver lige at kigge på uret. Det er cirka klokken 8. Og ja, min maskine har været tændt i mere end de der 2-3 timer. Den har faktisk været tændt hele natten. Og det foretrækker jeg, at man gør, hvis man kan, fordi så er den i hvert fald helt stabil, når du sætter den i gang igen. Så skal vi have kigget på rumtemperatur og luftfugtighed. Og den er faktisk blevet højere siden i går, da vi kiggede på det. Kigger vi lige. Så den siger lige lidt over 20 grader faktisk. Så det skriver jeg lige. Jeg skriver 20 grader. Temperatur i rum, 20 grader. Og det er ikke fordi, igen, at I behøver at skrive det ned, men jeg gør det lige i starten, og så holder jeg stille og roligt op med det hen ad vejen. Det er bare sådan, at jeg ved, at hvordan tingene hænger sammen, og jeg har lidt mere kontrol over det. Og luftfugtigheden, den siger faktisk, se, men den siger lige omkring 70, lidt under 70, så 69, siger den nu. Så jeg skriver i min bog, luftfugtighed i rum, 69%. En anden ting, som jeg også noterer, men det er jo så, fordi det er mig. Jeg noterer, hvor mange æg jeg har i af hvad. Og i det tilfælde, at I bare har en stor blandet flok, så kan I jo bare skrive, hvor mange æg I har i, hvis I vil det. Så lige nu er der lige noget vand, der skal fyldes i. Jeg skal lige tjekke, at der er vand nok i her, så jeg fylder lige lidt ekstra. Husk, det skal være lunkent. Sådan. Og så er jeg egentlig bare tilbage og vente til lige tjekke det selvfølgelig. Det kan vi lige kigge på, når nu den er vendt, så vi kan se, hvordan det ser ud. Men ellers så er det et spørgsmål om at vente til næste gang, vi skal have noget med dem. Og det er jo, når vi skal lyse dem. Og det er der også meget forskellige meninger om, hvornår man gør det. Jeg plejer at gøre det omkring 6. dagen cirka. Og igen, i dag er dag 0, så på 6. dagen cirka, der plejer jeg at lyse dem. Og det skal gøres om aftenen, så man kan se noget, medmindre man har sådan en fin æggelyser, der har sådan en mørke rum på. Og man kan også sagtens bruge en lommelygte med en lidt smal sådan indstilling, så den har en lidt mere skarp kegle, og så holde fingrene på. Hvis man sådan har lommelygten her, så kan man ligesom holde fingrene her, så man får et lille bitte hul. Man kan stille ægget, eller holde ægget, og så lyse igennem på den måde. Og hvis ikke det er mørkt, så er der faktisk nogen, der gør det, at de går ind under deres dyne og lyser. Men man skal bare stadig huske, at når først du har åbnet ind til æggene, og æggene er ude, så skal de helst ikke være ude i mere end 2 minutter. Så man har altså en anelse travlt, og det vil være rigtig smart, at man har flere til at gøre det. Så man kan hjælpe hinanden, så 2 vil være en god ting. Så er tiden gået, de 20 minutter er gået nu, så nu kan vi kigge, om æggeholderne har vendt sig, og om de rent faktisk fungerer, som de skal. Så det gør vi lige, kigger ind. Og som I måske nok kan se, så vender de ganske rigtigt til den ene side, som de skal. Så det er super.
Alting fungerer, som det skal. Temperaturen er også ved at nærme sig det, den skal. Så det er bare, som det hele skal være. Så har vi styr på det, og vi kan sove trygt, skulle jeg til at sige. Så vi ses, når jeg skal vise noget mere omkring lysning af dem. Nu er vi så kommet til syvende dagen, og i aften der skal jeg så have lyst mine æg hernede i. Så det bliver rigtig spændende at se, om hvor mange der bliver til noget, og hvordan det ser ud i det hele taget. Men for lige at gøre mig klar til det, så skal jeg have forberedt nogle ting, som jeg skal have parat, inden at det sker. Og dem tænker jeg lige, at jeg samler. Det er en rigtig god idé at lige have et håndklæde klar, som du kan bruge til lige at sørge for, at du ikke kommer til at smadre nogle æg, hvis du taber dem. Fordi hvis du gør det direkte ned på en træoverflade, eller hvad du nu har, bord eller noget andet, så risikerer du jo, at de går i stykker. Og de kan jo faktisk ikke tåle selv de mindste slag, men det hjælper rigtig meget, at du lige har et håndklæde, som tager en del af slaget, hvis du nu skulle komme til at tabe et. Og det kan man altså godt risikere. Specielt når du har handsker på. Mine handsker, de er rigtig, rigtig glatte i det, fordi det er sådan nogle stofhandsker. Og så kan man godt risikere at komme til at tabe et. Så det er en god idé lige at have et håndklæde. Og hvis du skal tage dem alle sammen op på en gang og lægge dem, så er det også rigtig godt lige at have et håndklæde at lægge dem på. Så det er den ene af tingene. Udover håndklædet, så skal vi selvfølgelig også have nogle handsker. Så nu stiller jeg lige kameraet. Så vi finder nogle handsker, som vi skal bruge. Og så skal vi bruge noget papir, eller en notesbog, eller et eller andet, og en blyant. Sådan. Og vi skal også bruge en æggelyser, eller en lygte, hvis det er, at I ikke bruger en æggelyser, så kan man sagtens bruge en almindelig lygte. Det skal jeg nok også vise jer noget mere om, men jeg bruger min æggelyser, den ser sådan her. Og så har jeg også, ud over det, så har jeg også en æggebakke stående. Jeg bruger bare den her. Og den bruger jeg simpelthen til lige at læse de æg af, hvis der skulle være nogen, der skal fjernes. Så er det rigtig godt, at man lige har et sted, man kan stille dem. Det er ikke sikkert, at man har plads på sit håndklæde, men ellers kunne man også lægge dem der. Så det er simpelthen nogle af de ting, som jeg skal have klar, og som jeg skal bruge. Husk, du kan gå ind og se min vejledning inde på silkehaven.dk. Der kan du simpelthen se en vejledning i, hvordan man lyser æg også, og se billeder og video og sådan noget af, hvordan det ser ud. Udover det, så laver jeg også en video her til YouTube om, hvordan man lyser æg. Så den lægger jeg også lige et link til i beskrivelsen og eventuelt et kort heroppe. Ja, men så tror jeg bare, det er at tage handsker på, og så ser vi på det. Så nu har jeg slukket både for venderen og for ventilatoren i toppen. Og så tager jeg låget af. Sådan. Jeg tager lige med over, så vi kan se, hvordan det ser ud. Sådan. Så fint ser det ud. Og så skal vi se at få lyst dem. Tænder min æggelyser, så jeg kan se noget, og så slukker jeg lyset. Sådan. Og så må vi prøve at tage et enkelt æg op og se, hvad det siger.
Jeg bliver lige nødt til at fjerne skærmen lidt her, så jeg ikke blænder mig selv. Ja, vi kan vist godt se med her. Jeg prøver forsigtigt at vende den om, og vi kan se. Og der ser ud som om, der er fin gang i den. Og der er også luftblære. Så den sætter jeg ned igen. Så er maskinen allerede oppe på 37,7. Jeg har lige set den skifte fra 37,5 til 37,7. Og jeg har ikke været væk i ret lang tid. Max 5 minutter. Så den er altså hurtig om at komme op igen. Det er rigtig godt. Jeg skal have lyst æggene igen. Det bliver rigtig spændende at se, om nogle af dem, vi var i tvivl om sidste gang, om de er døde, eller om der faktisk er liv i dem. Hvis det larmer lidt ekstra meget, så er det fordi, jeg også har tændt for min trærugemaskine. Her. Og det gør jo altså, at der er lidt ekstra larm. Så er vi klar. Sidste gang var de ret svage, så det er vigtigt, at man lige får kontrolleret det. Så vi starter fra en ende af. Kom vi til 18. dagen, hvor vi skal have taget æggene ud af deres æggeholder og lagt dem ned i selve maskinen på sin klækkebakke. Vi skal have fyldt vand på og mange andre ting, så lad os sætte dem i gang. Vi skal bruge håndklædet til at lægge æggene på og en æggebakke til at stille de æg op i, der eventuelt er døde. Og så skal vi huske vores handsker. Og og skrive i eventuelt papir, eller hvad man nu bruger, og blyant. Selvfølgelig vores æggelyser. Vi skal have noget vand parat til at fylde på. Et glas. Og eventuelt et hygrometer. Vi starter med at tage handskerne på her. Holder.
i manualen, at der skal fyldes 2-3 glas vand i bunden. Men erfaring, så klarer der ikke at skulle så meget i min, så jeg nøjes med at fylde et lille glas. Sådan et lille glas vand i bunden. Og så står der også, at der skal fyldes vand i begge kar. Men det gør jeg heller ikke med det samme. Der venter jeg med at fylde det ene. Så kan man altså efterfylde uden at lukke op. Så jeg fylder lige vand i. Igen lunken vand. Det skal simpelthen bare ud her. Så det kan give et boost af luftfugtighed. Så skal vi have vores plade i. Ja, og den skal vi ende med de her hakker, der er i den ene side. Se, der er sådan nogle små hakker. De skal herned mod de der vandkar, vi har at lægge. Sådan. Se, så vil det være normalvis bare at lyse æggene og lægge dem ind på midten i en form for bunke. Men eftersom at jeg har mange forskellige stammer, så har jeg lavet en speciel stammeopdeling bestående af nogle forskellige net, som jeg vil gå ind og sætte i nu og dele mine op. Så dem henter jeg lige. Så har jeg fået mine stammeopdelere i, som består af sådan nogle net. Og jeg har også nogle låg, som jeg putter på, sådan så kyllingerne ikke kan hoppe op, når jeg åbner det store låg. Og det er lidt besværligt at putte låget på, altså selve maskinens låg bagefter, så det skal man være lidt mere grundig med. Men ellers fungerer det rigtig fint, fordi luften kan ligesom cirkulere rundt imellem, når det er net. Og så kan jeg ligesom holde mine kyllinger delt op. Hvis nu der er for eksempel flere forskellige stammer, der har nogen, der bliver sorte, så ved jeg, at dem, der ligger det ene sted, de har de gener, og dem, der er et andet sted, har nogle andre. Og jeg bruger hygrometer, så jeg kan holde øje med luftfugtigheden på den måde, så det ligger jeg også i. Jeg ligger det sådan, så jeg kan se det ind gennem ruden, når nu jeg får den på. Så nu skal vi lige se at få lys de æg der, så vi kan få dem ned i. Sådan her ud.
jeg lige låner på. Det er her. Ikke tænde for vinderen, fordi nu er der ikke noget at vinde. Kun varme. Og den skal vi også skrue ned for, fordi normalt så står den jo på 37,7. Men når det skal klikke, så skal den skrues ned på 37,2. Det gør jeg ved at trykke på minusen her. Sådan. Yes. Så skulle den gerne være op til 37,2. Jeg har også reguleret den her. Så om ikke så længe, så går jeg ud og ser, hvor høj luftfugtigheden er. Den skal gerne være mellem 60% og 70%. Så fylder jeg det andet kar, hvis ikke at den er det. Så den holder jeg over øje med her. Specielt i løbet af det første døgn. Selvfølgelig vælge at bare følge manualen blindt, men jeg bruger altså økometeret, og så ved jeg at af erfaring, at jeg, hvis jeg fylder begge rum af de her kar hernede, så risikerer jeg faktisk, at jeg skal ind og prøve at suppe det op i det ene kar, fordi det bliver for voldsomt med luftfugtighed. Så nu er det bare at vente og ikke åbne ned til dem. De næste 3 dage, hold øje med, hvordan de klikker igennem vinduet, og hold øje med luftfugtigheden. Selvfølgelig temperaturen, at den er, som den skal være. Men det klarer maskinen helt fint. Og der var faktisk slet ikke nogen, der ikke kiggede igennem, så det var perfekt. Så det glæder mig til at se. Ja, det ser vi nærmere på. Jeg skal ikke tage af, at jeg har skruet maskinen lidt op til 37,5. Det er simpelthen fordi, at jeg tror, det er mit gitter indeni, der gør, at den laver lidt anderledes opvarmning. Så mit tjektermometer siger simpelthen, at den er alt for lav i varme. Og sidste gang, da jeg klækkede kyllinger, der havde jeg den stående på 37,5, og der gik det altså fint. Så jeg håber, at det er, som det skal være. Derudover så har jeg, nu det er alligevel lukket op, som man helst ikke skal, men det gjorde jeg kort tid efter, vi sås lige før. Der har jeg lige hældt noget mere vand i, som tjekker glas til, så der er det vand i, som der stod på anvisningerne, at der skulle være. Jeg har også hældt vand i kar nummer 2, så der er vand i begge kar og 2 glas vand i bunden. Fordi ellers så kom jeg slet ikke op i nærheden af den luftfugtighed, der skulle være. Lige nu er der 60, cirka. Jeg ved ikke, om man kan se. Der er cirka 60.
skal være mellem 60 og 70, så kunne godt have tålet lidt mere. Og jeg skal sørge for at få fyldt efter med vand også. Morgen på dag 20, og da jeg kommer ud, så kan jeg høre, at der er en kylling, der er klækket. Og der er kun én indtil videre. Men det er altså den første, og den skal jeg jo så notere. Så jeg ved, hvor længe den i hvert fald kan være derinde, men i det hele taget måske, at de kan være derinde. Skal ikke være der mere end maks 3 dage, helst kun 2 cirka, så de har deres madpakke med de første par dage fra ægget af. Der spiser de ikke noget, men i løbet af de næste par dage, så skulle der forhåbentlig gerne komme en hel masse flere kyllinger ind i maskinen. Nu skal jeg lige have skrevet ned, at den her kylling er kommet. Kan vi se lidt nærmere på kyllingerne, når der kommer nogle flere. Så er vi på 21. dagen, og nu er der i hvert fald kommet lidt flere kyllinger. Ikke så mange endnu. Der er vist lige kommet en til, så nu tror jeg, der er 5 måske. Tid til, at jeg skal have fløde nogle af kyllingerne i hvert fald, fordi at, der er godt nok en, der lige har klikket, kan jeg se, men den ene i hvert fald, og flere af de andre har været her i omkring 3 dage nu, så jeg skal have dem ud.